I'm gone. You gonna miss me when I'm gone. Duck face. Det er lige en kylling. Hvorfor der var skørt til? Det var da mærkeligt. Var det en fluesø? Like er bedømmer dit udseende fra 1 til 10. Hils dig ned. Hils dig ned, kvinde, og hør på, hvad der jeg siger. Cecilie, det er mig, der er heromme. Ej, min hånd er grim. Hej. Prøv at se mine bryster. Ej, hvor er grim. Hvordan gør? Kan vi godt flere sammen nu, ikke? Asfar. Bare lige på... Så til gamle dag. Bare lige så I ikke tror, jeg er Kiras' veninde. Jeg vil aldrig være veninde med en mongol. Så mongoler ikke det her selv, ikke? Kun lidt meget. Prøv at min arm på. Prøv at se, er det ikke sjovt? Er det ikke en elastik? Det er fjeder. Er det ikke en elastik? Se, hvis du gør sådan noget. Ja, så sidder det fast. Så nu er det så fjeder. Det var mega sjovt at På, fordi det er sådan fjeragtigt. When I'm gone, hits på min fod. Vil du høre noget meget intimt? Hallo? Ja, hvad? Kan vi ikke... Sidder du ikke? Prøv at kigge derhen lige ud. Skal vi lige se? Skal vi lige se? Okay. Hej, palle. Jamen, så sætter vi lige højt.